Mit mantra er jo meget det her med, at mad og vin skal passe sammen. Så man har med bedre vin at gøre, jamen så fortjener de også, at man gør sig lidt mere umage med mad. Det kan man gøre ved at bruge længere tid. Man kan lave noget mad, som tager lang tid at lave. Simmermad, simmerretter, braseret kød. Et eller andet, som lige har fået lidt ekstra kærlighed. Eller man kan vælge det gode stykke kød med masser af smag, masser af protein, af bindestof, som passer godt med de her så der har relativt kraftige tanniner. De har godt af de her røde kødstykker, som gerne må have lidt fedtmarmorering og tilberedes på grill eller stegt hårdt på panden med masser af urter. Tilbehør, jamen, ting med høj syre, tomat, sennep, pebersaucer, nogle af de her lidt kraftigere smage, passer rigtig godt sammen med sanduiches.